OB-karrieren er tilbage! Ja, I hørte rigtigt, vi skulle i gang igen. Hvis jeg glemte det, så ligger vi på førstepladsen lige nu. 1 point over FCK, og prøv at, der er masser at kæmpe for vi er engang i gang med mesterskabsspillet endnu. Vi har nemlig både hele oktober, hele november, december, der er ikke rigtig nogen kampe. Og så har vi lige nogle kampe herover i februar, marts, har vi noget i april? Det har vi ikke engang. Så der er altså ikke lang tid til dog, at vi er i mesterskabsspillet, men der er lige lidt tid endnu. Og fordi det er så lang tid siden, så har I lige holdt her, prøv at kigge overhovedet huske nogle af de her spillere her. Vi har i hvert fald købt Hekheim, vi har købt Albert Grønbæk, og som sidst, men bare en lille backup-spiller, der har vi altså købt Valdemar Lund. Og så har vi Alexander Kær her, som er vores ungdoms akademispillere, så det her hold her, det ser altså rigtig, rigtig stærkt ud. Jeg kan sikkert godt lide midtbanen her med Gigovic, Frøkær Jensen og Grønbæk. Hvor gammel er Frøkær egentlig? Han er 23, så det er altså et ungt hold, vi har kørende her. Og bare fordi jeg har savnet det hold her så meget, så skal vi også allerede i kampen her mod FC København. Det er altså et rimelig stærkt hold, men prøv at, vi giver ikke op, vi stiller et suverænt godt hold. Ultimativt 3 minutter hver, det er klart, så det er lækkert, vi er i hvert fald også bare klar. Let's go! Andreas Cornelius, tager du pis på os, eller hvad? Han står rent for at spørge og jonglere. Prøv at corner. Det der, det går du til at fortryde, fordi I får virkelig meget tæsk nu. Very false. Det er i hvert fald virkelig sjovt at spille med vores spillere igen, fordi det er egentlig lang tid, før vi har rørt den her karriere her. Og det må I virkelig undskylde, men nu er vi fandme klar igen, så jeg håber i hvert fald, I nyder den episode her. Og nu skal jeg måske begynde at passe på, hvad jeg sidder og siger ham. Corner de andre drenge børn nat? Okay, okay. Han har i hvert fald ikke helt faldet fra endnu. Christiansen herude på bakken. Han får faktisk bolden lige stille indad. Dårlig blokering. Hvad foregår der rent faktisk lige her? Prøv lige se det der, vi får i robotten, han får taglen og på en måde får en rejse op igen og får skudt dagen. Okay, jamen så er vi sgu da i gang. Velkommen tilbage til OB-karrieren. Jeg må indrømme, at vi skal måske lige begynde at tage os lidt sammen, fordi igen der, prøv at se, vi får den ikke blokeret til at starte med, og så skal Bernard igen ud og lave en redning. Så hvis vi bare lige får den der ud der, bum, vi går til pause. Jeg er ikke tilfreds, fordi jeg synes virkelig ikke, vi får skabt noget lige nu. Prøv at drenge, vi fortsætter, okay, vi skal ikke holde os tilbage. Breum, jeg forventer, at han lige laver et lille, et eller andet vildt nu her, så lad os fortsætte. OB. Kom så! Breum for den er rigtig, rigtig godt med. Vi har en spiller ind over her. Lad os bare lige prøve at lave indlægget. Det bliver ikke sindssygt godt, men det der, det er den største chance, vi har haft indtil videre. Vi har ikke lang tid tilbage, drenge. Vi skal virkelig lige måske prøve, som vi kan fokusere her til allersidst. Nej, igen, vi fejler på en nem aflevering, og nej, ved du hvad, prøv at vi spiller ikke fremover en fodbold, den her kamp her, og det bliver sgu en 1-0 til FCK her i parken. Det er jo lidt, drenge. Allergi! Det betyder også, at vi får andenpladsen nu. Okay, prøv at, jeg forventer ikke, at vi vinder Superligaen den her sæson her, for jeg ser lidt det her som en dannelsessæson. Fordi igen, hvis vi kigger på hold, det er en del unge spillere. Altså, vi har ikke særlig mange her, der er under 25, så stille og roligt. Der er intet pres her. Vi skal bare lige blive bedre fodboldspillere lige nu, hvilket også tager tid. Og jeg tænker, at vejen til at blive bedre fodboldspillere, det er ikke et nederlag til Silkeborg. Hvad er vi i gang i lige nu, drenge? Ja, mildest talt, jeg har virkelig savnet den her karriere her, men som det går lige nu, så ved jeg ikke, om det er godt, at vi kommer tilbage, men fair nok, prøv at, okay, vi strammer lige ballerne sammen nu, fordi jeg vil gerne se en sejr, fordi prøv at, vi kan ikke køre det her comeback her, og ikke vinde noget. Så nu strammer vi fandme ballerne sammen, prøv at, jeg gider ikke også et nederlag til Viborg, hvis vi taber her. Jeg har ikke lyst til at vide, hvad der sker, men jeg har ikke lyst til at vise jer, hvad der sker. Fuck, at der foregår. Hvad er det lige akkurat, der mangler på det her hold her? Er det et mål? Kan vi ikke skabe mål? Sabi, han er egentlig vores højere rated spiller, 24 år. Altså, jeg tænker, han skal nok også gøre noget. Er det en masse Frøkær Jensen, der skal kigges på? Fordi altså, vi har en Andreas Schellerup her, der helt klart godt kunne fange min interesse. Altså, har vi også Maurits Kjærgaard. Okay, der er altså nogle bud her på offensive midtbanespiller, der måske godt kan skabe noget for vores hold. Prøv at, der er mulighed om Jens Dage, helt klart også en mulighed, men jeg synes, vi skal skrive ned i kommentarerne. Hvad vil I gøre? Fordi tydeligvis så er det midtbanen, der skal opgraderes. Nu tager vi kampen her imod FC København, hvor Tanguyr, han faktisk får lov til at prøve at spille. Han får chance på offensiv midtbane, og imens så tænker jeg, at I skriver ned i kommentarerne, hvilket offensiv midtbanespiller I synes, vi skal kigge på. Det kan også bare være central midtbanespiller, defensiv midtbanespiller. Det er i hvert fald midtbane, der skal kigges på. Men vi prøver mod FCK igen. Jeg tænker, at vi skal prøve, om vi faktisk kan gøre noget her i Sydbankpokalen. Drømmen lever. Drømmen den lever i hvert fald også om et trofæ, fordi prøv at tydeligvis så godt ikke så godt i Superligaen lige nu. Jeg vil se fuld fokus, okay drenge? Jeg gider ikke alt muligt bullshit. Prøv at, vi skal bare have den her sejr her. Og som Gyre, prøv at, det her det er din chance for at vise, hvad du virkelig kan. Faktisk åbner op for os her allerede fra starten af. Kan vi bare lige clear den der? Nej, ikke sådan sindssygt godt i hvert fald. Og der kommer skud badat. Ja tak, mate. Kadri? Kunne næsten komme igennem der i hvert fald. Han bliver lige stoppet sådan, fordi der er lige en mand, der løber i vejen for ham, hvilket selvfølgelig også er uheldigt. På hans højre fod, der er måske Matthew Ryan. Redder den. Se her, bum, bum. Og så 1-2 der. Hvorfor er der ikke nogen, der løber? Drenge, for helvede, mand. Vi skal løbe, når vi har bolden. Måske her.
Mon, man lægger ned i Kadri, bare skyde, goddammit, man. Og det var ikke der, jeg pegede. Wow, okay, fedt, vi får udlagt angrebet her, fordi jeg har været til dem, jeg ikke peger på. Men vi spiller sgu egentlig fair nok, altså. Jeg har ikke de store ændringer, måske en lille fryg ind der. Jo, ved hvad, Tanguyer ikke også? Måske bare prøve ham, eller Kær. Hvordan vi Kær gør det ude på en kant? Jeg tænker faktisk, vi prøver en Kær ude på en kant, for satan da. Og drenge, så skal vi bare fortsætte nu, for 7-17 da. Nej, jeg tror ikke på det. Jeg tror faktisk ikke på, at det er det der, de skal score på. Hvad laver Bernat der? Mildest talt, hvad laver Bernat? Kan vi lige få lov til at se den der? Så de får spændt ind her lige så stille. Det er sgu fair nok, de får skudt der. Wow, Bernat, come on, man. Prøv at se her, det kan være, vi lige hurtigt kan nå at svare her, inden vi er færdige med kampen. Alexander Kær, mate, bare skud. Ja, okay, jeg troede rent faktisk, den missede. Jeg ved mildest ikke, hvad Matthew Ryan han laver, ikke også? Og jeg bliver nok nødt til at vise jer det, fordi lige nu der tror jeg nok, jeg snyder, bare fordi at vi sådan rent faktisk har scoret lige efter deres chance her. Og I får lov til at se her, hvis jeg lige kan få lov til, at det her... Tydeligvis har vi ikke snydt, altså vi skulle fandme bare mål. Alexander Kær her til sidst, jeg var lidt bange for, at både var offside, de mønner at komme hen til mig, og Matthew Ryan, der er virkelig... Virkelig dårlig målmandspositionering. Men 89. minut, og vi gør det altså til 1-1. Jeg tror sgu, vi skal ud i forlænget spilletid. Udover vi selvfølgelig, hvis vi lige løber op og scorer her. Hvilket selvfølgelig også vil være ret varmt. Drenge, vi har faktisk mulighed måske. Nej, okay. Det fik vi godt udlagt der. Vi går i hvert fald der fuld tid. Vi skal fandme ud i forlænget spilletid nu. Breum, lige kom ind her med god frisk energi. Vil nogen i hvert fald mene Breum? Oh, come on. Der er ikke lang tid tilbage, drenge. Vi skal holde den lidt herop i deres ende. Her, ja! Alexander Kær! Vi er langt over den forlængede spilletid, i hvert fald de der ekstra minutter der er, og han gør det fandme til 2-1! Fald ned, grib ham, drenge, fordi vi ser fandme godt ud nu! Nu skal vi fandme bare gøre det på sin arp. Kadri, stille og roligt. Vi får en ind af Mane, der kan et touch, et skud, og der står fandme 2-1 nu. Og jeg tænker også bare, at dommeren har fløjt den der, boom! Lad os gå over til anden halvleg her af forlænget spilletid. Der er et minut tilbage, de har hjørnespark. Bernat, red den bold, grib den, og min dag var her, vi er videre, vi har slået FCK ud, og vi kan fandme godt vinde kampe, let's go! Ole, come on, woo, show the move! Tillykke næste runde af Superpokalen, hvordan føler du, hvordan kan man sige pisse godt? Jeg tror i hvert fald, vi kan vinde det hele, det er i vores hænder nu, fordi hvad jeg lige så både Brøndby, Midtjylland og alle de der hold der, de er vist ude. I kan faktisk se det der, Midtjylland slår ud, vi går videre, Aalborg slår ud, og Brøndby også slår ud, og i kvartfinalen, der skal vi altså mod Horsens. Jeg kan virkelig godt lide, hvordan det her det ser ud. Made me happy, made me smile. Oh, nice. Og noget jeg den grad også vi kunne lide, det vil være en sejr her mod Lyngby. Og jeg ved godt, vi smider lidt nogle point, når vi gør det her og sådan noget. Men en sejr her, ja tak. Vi kan sgu også vinde i ligaen. Prøv at vi simulerer for, at der kommer lidt spænding. Fordi, ja, nogen vil måske sige i hvert fald. Det kunne vi se, inden vi lige holdt den her pause. Så ellers vil vi vinde alle kampe. Så jeg tænker, vi tager de tre kampe her. Fordi bagefter, så er der altså december og januar. Hvilket betyder, at vi har tid til at scout spillere, sprite dem, finde ud af, hvilke ratings de har. Og så dermed købe. Ja, de der spillere der. Vi har lige nu 600.000 i transferbudgettet, hvilket betyder, at vi faktisk godt kan købe nogle spillere. Men det kan selvfølgelig også ske, at vi skal ende med at sælge nogle spillere. Så igen, skriv det ned i kommentarerne, hvad vi skal gøre. Vi får nemlig eksempelvis et bud her på Jeppe Tversgaard fra Burnley på 1,3 millioner. Jeg tænker lige nu, der afslår vi det, men han kunne godt være en spiller, vi måske kunne sælge, fordi han er som sådan ikke rigtig på førsteholdet længere. Men vi kan nu alligevel godt give ham chancen her imod Horsens, hvor Tanguyer han faktisk også får lov til at spille. Også på den Mane med en, men lad os prøve at hurtigt simulere den her. Prøv at se, om vi måske kan få et lille resultat af en 1-1. Ja, det er jo ikke optimalt. Han har faktisk løbet lidt væk fra os, FCK. Prøv, hvis vi bare ikke havde tabt den kamp der, så ville de ikke være så langt væk. Men de er lige nu 6 point efter os. Men vi skal bare, hvad er det, top 3, så får man europæisk fodbold. Det kan nemlig ske, at vi ikke vinder Superpokalen. Så vi skal bare have en forsikring. Men altså lige nu, der skal det bare være mesterskabsspil. Hvad laver Nordsjælland på 12. pladsen? Først skal han have givet en transferanmodning. Okay, fair nok, det kunne være, det måske derfor, vi får så mange bud på ham. Kan en transferforlængelse måske hjælpe lidt på det? Det kunne være. Altså, han er stadig på transferlisten, så det kan godt være, at vi stadig skal sælge ham. Jamen, det er bare sikret 1 million så, fordi det kan vi cirka godt få for ham. Det lyder ikke som noget problem så. Men fordi vi er lidt kedelige, så tager vi også bare lige en simulation her imod Aalborg. Og vi vinder! Ja, kom nu fryg her! Og Breum scorer, sådan drenge! Men hvis vi sælger Tversgaard, hvor mange centerbacks har vi så? Så har vi Poulsen, vi har Skjæl Vik her, som også kan spille, og så har vi Valdemar Lund, hvilket ikke er sådan en sindssygt god dybde. Så jeg vil stadig sige, det er måske midtbanen her, vi måske skal kigge på, hvor vi så også kan rykke Fryg Jensen ud på wingsene her. Vi kan bruge Mukolli på offensiv midtbane. I hvert fald en midtbanespiller, drenge og piger. Jeg tror, det er der, vores fokus ligger. Og ellers så ligger vores fokus lige nu på FC Nordsjælland. Jeg tænker, at dem kan vi godt vinde over. De lå trods alt på sidste pladsen. Så Nordsjælland, lad os se, hvad I kan. Jeg har i hvert fald bare en ting at sige. Kom så, OB! OB. OB. Vi giver aldrig op. OB. OB. Hele vejen til tops. Kære herre. Han er jo en varm målform. Okay, skyder lige på målmanden. Men fint nok, vi prøver, vi prøver. Rejom her, jeg ser en god hul her til Mads Frøkær Jensen. Håbede lige på, at han kunne nå lige at tage et ekstra touch der. Men så heldig var vi ikke. Og jeg tror...
som det sidste her, så har vi lige det her hjørnespark her, der ikke umiddelbart bliver til noget, så vi måske... Vi kan måske lige prøve, som vi kan den her. Der var lige et lille skud. Øj! Hvad sagde den? Vi scorede femmene. Hakkheim, jeg tror, det er hans første mål for klubben i hvert fald. Og second mål der. Prøv i hvert fald godt over målmanden der. Og jeg forventer femmene ikke den igen, så meget kan jeg sige. Så er vi der lige får lagt den af. Vi giver den der, og så bare med venstre fod en bang over målmanden. Og stod, eller overligger ind. Og vi fører femmene nu. Prøv lige at se, lad os lige se den der. Det der, det ser fandme godt ud. Og jeg tænker, at Stormund han fløjter der. Bum, det gør han. Jamen, god afslutning her på første halvleg. Og lad os bare fortsætte i anden halvleg, tænker jeg. Jeg har ikke så meget at tilføje. Kære, giver en god bold der. Og så er det Sabi. Så er det fandme Emmanuel Sabi. Hvad laver Emmanuel Sabi lige der? I spiller så god bold lige nu. Det er trods alt også sidste plads, som vi mod ikke også. Men jeg kan virkelig godt lide det boldspil, vi har gang i lige nu her. Bare lige tilbage der. Og så er han der, Alexander Kjær. Bang, bang, bang. Han går altså efter at blive årets spiller, fordi BOOM! Han er fandme god. Ja, vi spiller faktisk virkelig motiverende fodbold der. Det skal de lige vil have. Sabi, der laver godt forarbejde. BOOM! Kjær, god placering. Og så med venstrefoden. Der er ikke nogen, der kan stoppe ham der. Mane her kan give en god bold her til Mukolli. Mukolli, ikke så meget fisk. Bare ind med den. Ui, ja, okay. Fair nok. Altså, vi får målet. Mukolli, han tager tydeligvis æren for den, men sikkert selvmål, I guess. Jeg har ikke så meget at sige, end at det der, det var fuldstændig med mening. Prøv at se der. Boom. Lidt dårlig angrebsspil for mig, faktisk. Det må jeg blankt indrømme. Jeg skulle bare skylde med venstre fod. Men hey, vi får målet 3-0. Kom nu. Dajom, kan vi bare lige afslutte festen her med noget godt, måske. Alexander Kjær får ikke rigtig noget ud af det. Og bum. Der kan vi simpelthen sige det. Vi scorer lige her til sidst med et lille selvmål. Og 3-0 imod FC Nordsjælland. Og FCK, de smider point til noget lige at se. Okay, spændende. Hvordan ligger vi i ligaen så? To point efter førstepladsen. Jeg kan lide det. Jeg kan rigtig godt lide det. Prøv at vi ikke helt efter endnu, og vi har den samme målscore som dem, så vi er overhovedet ikke langt fra. Kampen mod Brøndby og Midtjylland, så det bliver spændende faktisk. Og så har vi pokalsurneringskampen der, og så har vi... Okay, vi har altså faktisk nogle svære hold. Vi har topholdene tilbage, så ja, det skal altså nok blive godt. Med 6 millioner har vi altså købt spillere for Tvirskov. Han er altså ved at blive solgt i hvert fald. Vi har gerne væk fra klubben, og I kan se holdet der. Det er altså ude med bare en midtbane, vi går efter. Måske en ny forsvarsspiller. Og den midtbanespiller der, han må fandme gerne have hurtighed. Måske en spiller, der har over 80 i hurtighed. Det vil være dejligt. Og så må han faktisk også godt være sådan måske high, fordi... Mange af vores midtbanespillere, de er i hvert fald medium i nogle af statsene, hvilket er virkelig, virkelig røvbananen. Men ellers så kan jeg i hvert fald rigtig godt lige holde. Noget jeg også godt vil kunne lide, det var, hvis I gav den her video like og subscribe til kanalen. I ved allerede, hvad I skal skrive ned i kommentarerne, så tak fordi I gad os med. Hej.